Jesper, lad os lige tage den fra starten af. Glenn Hughes, en gang i Deep Purple, og ikke bare sådan en Deep Purple-klon, men en, der rejser over hele verden og ikke kun spiller Deep Purple, meget Deep Purple. Hvordan kom du med det her? Jamen, det er en lidt sjov historie, fordi jeg Søren Andersen, min gode ven, som spiller guitar, han kom med i Glenns band for 10-11 år siden, eller sådan noget den stil. Og allerede efter han havde været med et par år, så ringede han til mig og spurgte, om det var noget for mig at spille, og måske prøve at sammensætte sådan et dansk hold, der kunne turnere i Europa. Og så sagde jeg, ja, det ville være super fedt. Men det blev ikke rigtigt til noget. De fortsatte som trio, og det skete ikke rigtigt. Så var der så nogle år senere, hvor Søren spurgte igen, hey, nu skal vi spille en Sydamerika-tur og sådan noget. Var det noget for dig at komme med der? Og der havde jeg altså lige fået to små børn, og der kunne jeg sgu ikke lige tage afsted i 3-4 måneder, eller hvor meget det var på det tidspunkt. Nå, så gik der nogle flere år, og så endte det jo så med, at Glenns sidste plade her, Resonate, skulle indspilles i København i Sørens studie der i Medley. Og Søren ringer op til mig igen og siger, nu laver vi altså Glenn-plade i København og sådan noget. Kan du de der to uger der i juni? Jeg sagde, ja Søren, det kan jeg godt, du siger bare til. Men så havde Glenn en drøm, hvor han drømte, at hans australske keyboardspiller, som har spillet nogle ture med ham, før det Lucky Dolly, at han skulle være med på pladen. Og Søren ringede til mig og sagde, ja Jesper, du er sådan lidt fanget i en australsk drømmefanger lige nu. Jeg ved ikke rigtigt, om det bliver til noget, eller hvad der sker. Men det endte så med, at han blev fløjet op fra Australien og spillede den der plade. Jeg tænkte, det var da utroligt, mand. Jeg sidder en halv time væk, og så flyver du en mand op fra Australien og inducerer ham på. Men vi kendte jo ikke hinanden på det tidspunkt, så det var noget helt andet. Så oven på den der Resonate-plade skulle Glenn ud og spille sådan en dobbelt-ticket-tur om efteråret med Living Colour. Men 2 måneder før den der tur får Living Colour så nyt management, som trækker stikket på den der tur. De synes ikke, det er en god idé. Og det vil sige, at så står Glenn der med en ny plade og ingen tur. Og derfor så booker de så en ny tur med lynets hast i januar og februar 2017. Og der kan han så ikke ham Australien, fordi han er også han soloplade ud af ved at lave et navn for sig selv i Europa også. Super fed blues, orgelmand, sanger. Tjek ham ud, han er god. Lucky Dolly. Og så, hvad hedder det, så ender det så med, fordi der er så meget orgel på den plade, at Glenn så ligesom siger til Søren, hey, du kendte jo ham der. Ring til ham. Og så får jeg ringet, og så er turen, så er jeg jo sådan, jamen, så sker det så nu, eller hvad? Og jeg skriver lidt frem og tilbage med managementet, og hvad hedder det, får sådan ligesom sådan lidt, jeg får ikke sådan en kontrakt eller noget, men jeg får ligesom en bekræftelse på, at det kommer til at ske, ja. Og jeg tager kontakt til Hammond Europe og siger, hey, jeg kunne godt bruge noget support på den her tur og sådan noget. Vi laver en aftale, tager min bil, jeg kører ned til Amsterdam. Og samme aften, som jeg har været nede og have en fest nede hos Hammond Europe der får jeg en sms fra Søren. Har du set mail fra Glenn? Det er så første gang, Glenn han kontakter mig direkte på mail. Og det, som den mail sådan meget kortfattet skriver, det er, vi har faktisk ikke råd til, at du kan tage med på turen. Okay. Jeg er forfærdelig ked af det. Jeg vil elske at tage afsted som firmandsband, men vi har simpelthen ikke råd til det. Vi er nødt til at tage afsted som trio. Og så tænker jeg bare, ej, det skal fandme være løgn. Nu bøjer jeg mig simpelthen ikke igen for det her. Nu skal det simpelthen ske. Og i samarbejde med Sørene og Sylvester, der laver lyd, så prøver vi sådan ligesom at strikke en model sammen, hvor man siger, okay, jamen altså hvis, også jeg havde jo fået, du ved, vikarer til andre jobs og sådan noget, så det var ligesom, jeg vil næsten hellere tage med gratis, end ikke at tage med, du ved, sådan lidt, lad os prøve at få det til at fungere på en eller anden måde. Og så strikker vi så sådan en model sammen, hvor vi deler hotelværelser og går en lille smule ned i løn og klipper en hæl og hugger en tå og ligesom kan præsentere en plan, som hænger sammen økonomisk, og så siger de så ligesom, nå okay, men det gør vi så. Og så spillede jeg 4 jobs med Glenn, så sagde han samme aften sådan, well, tonight I realized I can't do this without you. I'm not going back to, okay, to the trio. Men Jesper, inden da, altså har du ikke været til audition, vidste han godt, hvor godt du spillede, eller havde I prøvet overhovedet at være i en sammenhæng, hvor I spillede begge to? Overhovedet ikke. Altså, det var også sådan meget syret for mig, fordi jeg har jo, altså orgel var jo det første sådan efter klaveret, sådan et tangentinstrument, jeg købte, og har altid spillet orgel i
i alle de forskellige sådan, bands, jeg har været med i. Men der, hvor folk jo har kendt mig mestendels herhjemme, har været gennem mit mange år i samarbejde med Anne Linde, og hun hader Aarhus, så jeg har aldrig nogensinde spillet Aarhus på en Anne Linde-tur. Jeg havde ikke altså Søren, han havde sagt, at han havde spurgt, om ikke jeg ville bare indspille et eller andet på en video, så Glenn kunne høre lidt og sådan noget, men det havde jeg sgu aldrig rigtig fået taget mig sammen til. Og så det blev sådan meget babu-babu, så det var ligesom sådan, nej, han har aldrig hørt mig spille. Og jeg kan lige så tydeligt huske, en af de første koncerter der også, jeg stod en eller anden dag i badet og tænkte sådan lidt, okay, det er sgu alligevel meget vildt, at Hammond Europe ligesom bare har lavet den her aftale med mig, uden at have hørt mig spille overhovedet. Og sådan. Og det er alligevel også meget vildt, at Glenn, han ligesom bare tager mig med på Sørens ord. Ligesom. Og så tænker jeg, hvor pokker har Søren egentlig hørt mig spille over her? Og det kunne jeg ikke komme i tanke om. Så jeg må ligesom sådan spørge Søren sådan lidt, hvor har du egentlig hørt mig spille over her? Og sådan, jamen jeg tror faktisk aldrig, jeg har hørt dig spille over. Men altså, så er jungletrummerne jo gået, og folk har snakket og sådan noget. Ikke? Men så kan man sige, nu spiller jeg jo så godt på, at alle var glade. Så det var godt, men det er klart, hvis jeg havde trådt op til øverne og jogget i spinalen, så var det nok ikke gået så smooth. Men altså, havde du forberedt dig på hele det repertoire, du skulle spille, og vidste, at den sang, den kører sådan, og der ligger overhovedet stemmerne i den næste osv.? Ja, fuldstændig. Det var faktisk en meget interessant proces, fordi at det var ikke alle sangene, jeg kendte i forvejen, altså fra Glenns solo-repertoire der. Og nogle af de gamle turpise ting og sådan noget. Og der var også meget af det, hvor der faktisk ikke var ål på. Altså det er der selvfølgelig åbenlyst på de der Purple-numre. Og også nogle af de andre Shoes Thrall-pladen der og nogle af de andre ting. Men så var der var også rigtig meget, hvor der ikke var ål på. Så jeg måtte faktisk sådan sidde og krydslytte hele tiden. Sådan, så jeg lyttede til de trio-versioner, de har spillet på, på den foregående turné, som alt sammen lå på YouTube. Og så var jeg så inde og høre originalerne. Og der, hvor jeg så ligesom ikke kunne finde noget, der måtte jeg også opfinde noget. Og det var Glenn så bare vild med. Han sagde sådan, thank you for playing all my favorite chords. Og jeg, sådan, jeg spiller bare det, jeg har lyst til. Og det var virkelig sådan en perfekt måde at have samarbejde på. Ja. Ikke bare et nummer eller en passage, hvor jeg siger, sådan skal det ikke lyde i mit bane. Ja, nej. Det var sådan mere af det. Det er fedt, det der. Og jamen, jeg har altså virkelig lavet min lektie og forberedt mig utrolig godt. Også fordi jeg vidste, at vi havde relativt kort tid at øve i. Vi havde dog et par øver. Altså nu har vi haft to tromslag med i orkester, som ikke rigtig har haft øver. Men jeg nåede dog alligevel at have et par dages øver. Og så er det kørt derudad derfra. Nu har jeg ikke lige årstal på, hvornår var det, du var med der første gang så? Jamen det var sidste år. Det var sidste år. Det er ikke længere siden. Nej, okay. Ja. Vi spillede halvanden måneds europatur der. Og så spillede vi lidt spredt hen over sommeren sidste år, lidt festivaler rundt omkring i Europa, og så spillede vi en god uges tid i Ukraine i efteråret. Og så har vi som sagt lige været 3 uger i Sydamerika her i starten af den. Ja, fordi var det så i marts eller april, der spiller I sådan lige prøvejobbet eller den første koncert på, altså hvor at det sådan er Deep Purple repertoire i viften i Rødovre. Og det var sådan lige prøveballonen, og så fløj jeg til Sydamerika kort tid efter. Ja, lige præcis. Det er jo sådan et nyt koncept, som Glenn og sådan i samarbejde med hans manager har lavet, hvor Glenn ligesom sådan vil, hvad kan man sige, pay tribute på en eller anden måde til hans tilstedeværelse i Deep Purple. Og ligesom, så det her show, vi er ude med nu, er ligesom Glenn Hughes sings classic Deep Purple live, og det er selvfølgelig fra de 3 plader, han var med til at lave. Ja, fordi jeg er ikke den store Deep Purple ekspert, så de numre, jeg kendte, det var Smoke on the Water og Burn, og var det Highway Child? Highway Star. Ja, men lige nok. De andre, dem kendte jeg, altså undskyld, dem kendte jeg sgu ikke. Ej, men jeg har også virkelig været nødt til at lave min lektie for at komme ned med den der Deep Purple-historie. Der er jo ligesom 4 generationer af Purple, hvor den første sådan er en relativt sådan ukendt periode, og så er der ellers den første lange periode der med Gillan og Smoke on the Water og hele det der. Og så går Gillan og Glover ud af bandet, og så kommer Glenn og Coverdale med i stedet for. Og da Richie Blackmore så forlader bandet, der kommer Tommy Bolin med. Det er så den 4. generation. Så man kan sige, Glenn var ligesom med i det, der hedder Deep Purple Mark 3 og 4. Jeg kom aldrig længere indtil nu, indtil jeg hørte jeres koncert.
Jeg kommer aldrig ret meget længere end til Deep Purple and Rock, og jeg var skuffet over, at I ikke spillede Child in Time og Speed King fra den, men nu forstår jeg bedre. Men altså, det var så ham, der hed John Lord, som er, altså, det, han er noget af en guru for nogle af jer Aarhus tangentspillere, at du sidder på hans plads nu. Ja, det er altså, som jeg plejer at sige, jeg har jo nok i virkeligheden det job lige nu, som alle rock organister et eller andet sted drømmer om at få lov at spille alle de der gamle lovting. Det er sådan lidt sjovt ved det for mig, er, at jeg i virkeligheden startede et helt andet sted, fordi jeg var mere på Zeppelin, og det er lidt mere soulet også, og sådan noget Crosby, Stills & Nash, og nogle af de der sådan mere 70'er pop ting. Men når jeg så spillede med bands, så fik jeg bare sådan relativt ofte at vide, okay, du må godt nok have lyttet til John Lord, var? Og jeg havde sådan lidt, det har jeg faktisk ikke. Men så har jeg jo så måtte gå hjem og lytte, ikke? Og altså, John Lord er jo en kæmpe pioner i hele den der rock all verden, fordi han jo også som en af de første startede med at merge det der sådan lidt klassiske over, det ligesom blev til prog-rocken og syre-rocken og sådan noget. Og så lavede han det der stunt med at få lavet et ekstra jack-output til sin Aarhus, så han kunne køre en Marshall-forstærker også. Så han ikke blot kørte med de der traditionelle Leslie-forstærker, men han havde også et kæmpestort Marshall-stack eller to stående for at kunne spille op med guitaristen, ikke? For at kunne matche sådan lydtryk. Ja, simpelthen. Og så fordrer det jo også en bestemt måde at spille på, og så har han ligesom shapet en lyd der af rock og det er så ikonisk på en eller anden måde. Og det er jo nogle, kan jeg jo så se nu, hvor hele verden ligesom reagerer på det her, at det er jo selvfølgelig nogle store sko at fylde ud. Men samtidig med det, så føles det meget naturligt for mig, så det er jo skønt, at jeg ligesom kan spille det naturligt, og Glenn, han føler, at jeg sidder og spiller alle hans yndlingsmusik. Sidder du og spiller John Lord, eller sidder du og spiller J-Bo, Jens Bo Hansen, udgave af Deep Purple, John Lord? Jeg er nødt til at gøre det til mit eget på en eller anden måde. Altså, jeg vil sige, soloen til Burn og soloen til Highway Star er på en eller anden måde, sådan, det står på side et eller andet i All Rock-bogen. Altså, det vil nærmest være sådan blasfemisk ikke at spille dem, fordi det er så komponeret, og det er sådan, og jeg synes også, det er sådan en fin tip med kasketten til John Lord at spille dem, sådan som, mere eller mindre sådan, som de var, ikke? Men ellers så vil jeg sige, jeg prøver at spille dem som mig selv, og det føles som sagt sådan meget naturligt at gøre det, og så er det klart, så prøver jeg også lidt at annektere måske lidt af hans tonesprog, altså. Så jeg er jo helt klart også lidt en karakter på den måde. Altså ligesom prøver at spille frit og fra hjertet og åben, men jeg har John Lord siddende ude i øjenkrogen, ligesom jeg skiller lidt til. Og hele det der Classic Deep Purple show for mig og for os alle sammen er jo sådan en hyldest til Purple, så det er lyden og også nogle af de ting, jeg spiller selvfølgelig også lidt farver. Kan der være publikum, der sådan kan være temmelig fundamentalistiske med, hvordan ting skal lyde? Måske ikke så meget musikerne, fordi der kan jeg jo høre, du er anerkendt i dit orkester, eller i Glenn Hughes' orkester, men altså, kan der komme publikum, der siger, at sådan, jo, altså, det her, altså, den der passage, der, det ville John Lord ikke have gjort. Ja, altså, jeg har ikke oplevet så meget, men vi har snakket lidt om det også i bussen, fordi der er jo en masse af sådan nogle Deep Purple forumer, og hvad hedder det, mange af vores koncerter ryger jo direkte ud på, på YouTube og de sociale medier med det samme. Altså, jeg tror, der hvor jeg oplever sådan den største modstand, det er i virkeligheden på Glenn. Altså, okay. Fordi der er nogle folk, der er sådan helt, at det ikke, altså, da Ian Gillan gik ud, så var det ikke rigtig Deep Purple mere. Altså, og så kan man sige, nej, men jo. Altså, det var bare et nyt Deep Purple, ikke? Ja. Det blev lidt mere soul-rocket, lidt mere funky. Og så, vi er også lidt længere op i 70'erne der, ikke? Fra 73 til 76, så det antog sådan lidt mere, hvad kan man sige, moderne lyd. Og Glenn er jo meget farvet af sådan den der Motown i virkeligheden, Stevie Wonder og sådan. Han er jo ikke sådan en heavy rocker på den måde. Nej, men han kan, sådan som jeg husker koncerten inde i Rødovre, stort set hver eneste nummer kommer helt op ind, så hvor der er en, der står og hiver ham et vist sted. Jamen altså, han synger jo, han har jo stemmen stadigvæk. Altså, det er jo det, der er så vildt med ham. Han er 67 nu, ikke? Og faktisk er jo nærmest den eneste af sin generation, der kan det der stadigvæk. Og har fuld power på stemmen stadigvæk. Det har Gillan jo desværre ikke mere, og mange af de andre, Dio er jo ikke mere. Altså, en masse af de der drenge, der så har overlevet, de har mistet stemmen for mange år siden. Og du mener stadigvæk, at hans
skulderlange, bølgede hår. Det er hans eget. Ja, det er det. Ja. Og det bliver, og det, nu var jeg jo lige som sagt kommet hjem fra, vi var i Spanien sidste uge, og det er faktisk, det bliver meget hurtigere langt, end mit gør. Det er meget provokerende. Ja, det er. Bakkenbarter og hår og alt muligt, jeg ikke kan få selv. Og han er 76. Det er pivtavligt. Okay. Og det er ikke noget, han har købt i sådan noget snake oil medicine show til at få det til at blive ud af voksen? Det tror jeg. Det kan godt være, han tager nogle piller, jeg ikke har hørt om. Jeg ved det ikke. Flot er det i hvert fald. Det, der sådan er helt eksotisk for mig, det er, at I har været i Sydamerika, Argentina, Brasilien, Chile. Chile, ja. Altså, hvor jeg tænker, at tilbage i 70'erne, da Deep Purple kom frem, Chile, militær diktatur, Argentina, det samme, og jeg ved ikke rigtigt med Brasilien, men jeg tænker sådan, den slags rock der, og så de der eksotiske, ja, Brasilien, sambalande der. Hvordan er det at være derovre? Er de lige så tosset med 70'er rock, som vi er? Og som vi var dengang. Jamen prøv lige at høre, de er meget mere vilde med 70'er-rock, end vi er herhjemme i hvert fald. Altså der er jo et kæmpe publikum til rockmusik derovre. Og så kan man sige, det sammenhold med, at de jo ikke har nær så mange koncerter, som vi har med, der er jo mange flere folk, der passerer gennem Europa. Det betyder bare, at de går fuldstændig amok. Altså på den bedst. Jamen hvordan er mok? Altså, jeg synes der var temmelig meget kul på ind i viften. Altså det var et livligt publikum i forhold til hvad jeg plejer at opleve. Jamen jeg vil faktisk sige det var et af de bedste publikum jeg har oplevet til koncerter herhjemme. Altså det var meget overvældende og fedt, fordi at det, ja, det er jo dejligt når man er i sit hjemland at resten af bandet også kan mærke, at de kan altså godt. Jamen altså, for det første så skal du jo gange, viften med 3-4 stykker. Ja, hvad kan der være inde i viften? 1000, lidt over 1000 måske? Ja, så mange tror jeg ikke. Nej, det kan det ikke engang. Jeg tror måske, der var en 600-700 eller sådan noget, ikke? Stående. Der kunne ikke være flere. Nej. Så det er jo sådan, for det første nogle lidt større crowds. Og så, som du også selv så ind i viften, så er det jo også et meget, meget blandet publikum. Altså, der er ældre folk og nye. Der var det helt klart som om... Der var nogle seriøse slæng, altså som fra rockmiljøet derovre i Sydamerika, altså på en måde som jeg aldrig har set herhjemme. Man får måske lidt af fornemmelsen af det på Sweden Rock og nogle af de der større sådan lidt hard rock festivaler, men altså det er bare Glenn går på scenen og så kommer brølet, og så kører den bare op i det der gear hele koncert, og de synger med på hele baduljen, og de er rå, og det er sådan ligesom en fodboldkamp, ikke? Okay. Står også, og synger altså slagsangen, og der er så meget stemning på. Der var nogle af de der arrangører, der fortalte mig også, at de faktisk ikke... Der er mange af rockkoncerterne derovre, hvor de slet ikke serverer øl. Fordi altså, det er der ikke nogen grund til. Der er så vild stemning i forvejen, at det bare det kammer simpelthen over, hvis de begynder at sælge alkohol, så... Det er for mig lov at køre på vand og sodavand og god høj stemning. Det er super fedt. Og hvor store steder siger du, der er? Hvor mange gange viften? Og hvis vi sagde, det var måske 700-800 mennesker. Er sådan store haller? 4-5.000 mennesker? Ej, der var vi også deroppe at vende. Men ellers så var det sådan noget i gennemsnit, vil jeg sige, sådan en store vega-agtig. Okay. I den størrelsesorden dernede. Det der Maracanã-stadion i Rio, eller hvor det nu er med plads til 120.000? Nej, det var det ikke. Det var sådan noget 1.500-2.000-3.000. Og så var der måske et par steder, hvor der var 5-6.000 eller sådan noget. Men det er så sådan i det der store vega-leje, sådan en stor rockklub-stemning. Og alkoholfrit, de er naturligt fulde. Ja, det, jeg tror så faktisk, der var alkohol til vores koncerter, men det gik. Alt var godt. Jeg kan huske, Pretty Mate, der havde navn i Japan, de var helt mystificeret af at spille derude, fordi 14-15-årige piger, der spiste slik og kastede teddybamser eller sådan en tøjdukker op til dem. Altså, det er ikke sådan noget, de er ude i Sydamerika. Nej, det er det ikke. Altså, der tror jeg også, at globaliseringen har kigget ind der. Ikke? Det er mest, altså jeg vil sige, den største forskel, kan man sige, udover som sagt, altså det med stemningen og størrelsen af publikum og sådan, altså rockmiljøet i det hele taget, det er jo lidt det der med, at vi er jo så forvent herhjemme med logistik og med strøm og med instrumenter og med lys og med lyd og sådan noget. Altså det og mad og altså alt det der omkring koncerter, arrangementer og spillesteder og sådan noget, det er jo simpelthen så tjekket herhjemme og i Europa i det hele taget.
Altså, derovre skulle jeg madpakke med selv. Ja, men altså, det sejlede lidt i hvert fald. Altså, jeg vil sige, altså, det startede jo ret smukt ved, at vi fløj til Santiago der i Chile, og så faktisk jo fik at vide, at altså, efter vi var landet, at jamen, den ene koncert var faktisk aflyst, fordi arrangøren havde sat, altså byttet rundt på datoerne mellem de to koncerter i Santiago og Bellahol, nej, hvad var det hedder? Jeg kan huske det, et andet sted i Chile. Så de har simpelthen været nødt til at sige, at det sted, hvor der var solgt flest billetter, der kunne de andre der, som så havde købt billetter til den, så måtte de komme til den koncert også, og så blev den aflyst, den der koncert der. Og ham, vores lokale promoter derovre, han lagde også benhårdt ud med at glemme sin taske i lufthavnen. Og jamen altså, det var sådan lige fra første fløjt, man havde den der fornemmelse af, okay, det bliver vildt det her. Det er ikke som vi plejer. Der kommer til at ske noget. Det bliver anderledes det her, ikke? Og det fik vi sgu ret i, altså på mange parametre. Altså den så blev aflyst, den der koncert, gjorde så, at vi havde en fridag, faktisk den eneste fridag på turen i Buenos Aires. Vi fløj så fra Santiago til Buenos Aires og havde en fridag der. Jamen der var også en af vores bas teknikere der. Han fik stjålet sit ur lige uden for hotellet, du ved. Det lige der var kom lige to gutter på cykel og sådan, man kan bare mærke det der, sådan den der sådan lidt tenseness, ikke? Ja. Så kombineret med at når man så kom ind på de her venues, så jeg havde jo, der var jo, hvad kan man sige, bestilt nogle instrumenter til os fra noget sådan noget rental companies, og så kom jeg selv med lidt pedaler og Og så var det jo bare gået i gang med sådan et puslespil der, ikke? Man har lige et par timer til at få det der til at spille, og noget skal have 110 volt, og noget skal have 220, og hvad har vi lige, og adapter, og kan du hente en eller anden plastikbakke, som ikke kan stille med pedaler på, fordi man ikke, du ved, og så får man stykket et eller andet op. Og lige pludselig, så er der noget lyd, ikke? Og så, Leslien virker ikke ordentligt, så er de i gang med at rode og få den mekanik til at, og det får de så ikke helt til at virke, så må vi jo spille på det, som det er, og så kører vores intro i gang, og når Glenn kommer på scenen, så står der 4.000 mennesker bare brøler, og det har the time of their lives, og så tænker man ingen skid over det der. Og så går man af scenen, og så er det bare sådan, ja, overvældende og vildt, og folk er jo, altså det kan godt være, at det har noget at gøre med alt det der med, at som du siger, med historien, og hvordan det var i 70'erne og sådan noget, men folk er jo, det er jo så kæmpe, kæmpe stort for dem at få lov at høre Glenn og få lov at måske få taget et billede eller få en autograf. Og når Mr. Glenn så præsenterer dig og Søren fra Danmark, hvad siger de så? Præm Elkjær, det er mange år siden, Michael Laudrup. Ved de noget som helst om, hvor det er, at de der to, det hælder bag indet, kommer fra? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det er jo heller ikke os, der er navnet på plakaten, kan man sige. Så hvad hedder det? Så, nej, altså, det er, har jeg ikke oplevet egentlig, at de har sådan relateret det til Danmark på nogen som helst måde. De har, altså det er meget tydeligt at mærke, at det der med, at vi spiller Classic Deep Purple, og vi spiller det så, hvad kan man sige, tro på en eller anden måde mod originalerne, samtidig med, at vi lægger os selv i det så meget. Den power og den energi, og som jo også langt hen ad vejen kommer fra Glenn, altså han har jo en ufattelig power stadigvæk, ikke? Som vi andre må forsøge at matche på en eller anden måde. Det lægger altså folk ned på sådan en måde. Og, altså, som jeg plejer at sige også, nu kommer jeg fra at have spillet mange år herhjemme med Anne Linnet, hvor der sidder masser af unge og ældre kvinder og kniber en tårer til koncerterne. Så er det fuldstændig det samme med Glenn Hughes. Ja. Det er bare de store fuldvoksne mænd i lædervest og sort t-shirt, der står og holder hinanden om skulderen og græder og mindes alt muligt. Ikke? Så det er nogle store følelser, der bliver spillet på, og det er et massivt lydtryk og en heftig energi, både fra scenen og fra publikum. Så det er meget intenst. Jeg mener da også, jeg kan ikke huske, om du har sagt det, men når du sådan har skrevet noget på Facebook, at det er sådan, jeg ved ikke lige om det er i Sydamerika, men altså sådan, det kan være sådan nærmest åndelig spirituel oplevelse for dig at sidde og spille det der. Ja, helt klart. Ja. Jamen det er sådan, men det er jo også sådan meget personligt for mig, kan man sige, fordi at det var der, det meget startede for mig. Altså jeg gik jo til klassisk klaver fra jeg var 8 til jeg var 14 eller sådan noget, og en af de grunde til, at jeg stoppede, var jo meget, fordi jeg havde gang i nogle bands, og netop havde fået købt det her Hammondorgel, og sad ned i kælderen, og det snurrede rundt, og jeg hørte Woodstock, og
altså alle de der ting, som jeg sagde, Zeppelin og The Band og Hendrix, Doors, alle de der, altså, det var sådan en hel verden for mig. Det var ligesom der, det startede, det der med, at der var en anden måde at spille musik på, sådan mere improviseret, mere sådan energibaseret, altså ligesom Hendrix, ikke? Altså det er jo så energibaseret, altså selvfølgelig spiller han også en masse fede toner, men meget af det er jo også simpelthen bare det der driver, den der energi. Og det har jeg jo altid ligesom taget med mig, men så gennem mange år, sådan, hvad kan man sige, professionel musikerliv, så ryger man også sådan rundt i alle mulige kroge og ender alle mulige steder, man måske ikke havde regnet med, man ville ende. Mm. Men når man så lige pludselig bliver sat ned der, bang, bag hammerdålet med The Real Deal, altså The Voice of Rock, Rock and Roll Hall of Famer, Glenn Hughes fra Deep Purple, altså, så skulle man da være lavet af sten, hvis ikke det er ligesom, du ved, wow. Og han synes faktisk, at jeg spiller fedt, og hvad hedder det, der står alle mulige tusindvis af mennesker over hele verden og tripper, ikke? Altså, så det kan ikke undgå at være ret sådan på grænsen til åndelige oplevelser, i hvert fald, der ligger i det der for mig. Jo, men også fysisk. Du kan næsten få dit ben op på orlet. Ja, ja. Jeg ved ikke, spiller du også med, ligesom hvad hedder han, Jerry Lee Lewis? Kan du spille med knæet ned på tangeret? Altså en gang. Det du gør, ja. Jo, altså okay. når man løber tør for hænder, så må man jo tage knæet til hjælp. Altså. Ja. Jamen det er jo, orlet er jo det mest ekspressive tangentinstrument, der findes overhovedet. Og den der sådan fuldstændig, hvad kan man sige, sådan infame, inferno-agtig lyd af så mange toner som muligt på orglet ind i Leslien, der bare står overdriver og snurrer rundt, og du sender måske en phaser på og noget, du ved, altså det står bare koger, og også, jeg har jo selv oplevet det flere gange som publikum også, altså det føles jo bare som om, at hele rummet snurrer, og det, altså, og det er de der store energiudladninger, ikke? Altså, men så er der meget dynamik i sættet også, synes jeg, ikke? Så kommer den op, og så kommer den ned, men når den kommer op, så kommer den også så meget op, som den overhovedet kan, og når den kommer ned, så tager vi den helt ned, ikke? Og Glenns stemme følger bare med, og publikum er med på the ride, det er, ja. Men jo, knæet, alt, hele bedulen, albuer. Hele kroppen. Ja, helt. Næsten. Men hvad så? De mange timer, hvor I ikke lige er på scenen, er ved at løse et problem med at få det hele til at skal fungere til, at I skal spille. Eller sagt på en anden måde, en Glenn Hughes, der er op mod de 70'er, og jer, der vil er i 30'erne og 40'erne. Er I sex and drugs and rock and roll, er man vokset fra det? En Glenn Hughes, snart 70? Ja, altså Glenn er jo vokset fra det på den hårde måde, kan man sige. Okay. Han har jo været på alt, hvad man kunne være på af stoffer, psykedelika, alt muligt, alkohol, og virkelig et mirakel, han er overlevet jo. Det er der jo så mange. Hans gode buddy fra Purple, Tommy Bolin, han overlevede det jo ikke, og mange andre. Så Glenn, han er fuldstændig clean fra alt nu. Og altså alkohol, og smøger, og stoffer, og sukker, og slik, og alt. Altså, han er fuldstændig... Hvad er der så tilbage, undskyld? Havregryn? Vegetarmad og frisk luft. Og sukkerfri soda, eller vand med smag, ikke? Ja, vi joker lidt med det. De tre englænder der, altså Glenn og Bastikken og Carl, den ene er mere vegetar, veganer, end den anden, og de der steder, de får nærmest ikke andet end Caesar salads uden kød og chips. Altså, nej, det... Glenn er super god til at passe på sig selv, og hvis ikke han er der, hvis ikke stemmen er der, så er der ikke noget show, så er der ikke noget job til os, og så er alle folk er meget respektfulde omkring det der. Dermed ikke sagt, at vi andre ikke drikker en øl efter showet, selvfølgelig gør vi det, og vi går da også i byen en gang imellem, hvis stemningen er til det, og vi er et sted, hvor det er forsvarligt og sådan noget der. Måtte jo ikke gå ud i Rio, for eksempel. Måtte I ikke gå ud? Er det farligt? Ja, det er pissefarligt. Ja. Altså det er måske det farligste sted i verden lige nu. Altså det var ikke fordi vi fik at vide, I må ikke gå ud, men det var sådan ligesom, altså ugen før var der forsvundet 14 turister, bare sådan forsvundet, og vi blev sådan på det kraftigste frarådet at gå ud uden at have en lokal med i hvert fald. Så det var sådan rimelig, men altså ellers så hygger vi os andre jo altså, så meget vi kan, og kan jo godt lige efter show gå ud og spise noget god mad og sådan noget. Men altså, jeg vil sige. Altså, den her Sydamerika-tur var meget intens. Altså, som sagt, vi havde lige en fridag i Buenos Aires, og ellers så var det altså rejsedag, showdag, rejsedag, showdag, rejsedag, showdag i tre uger non-stop. Så du har set en masse hoteller og spillesteder og flyvemaskiner i Sydamerika, men de kunne lige så godt have været i Europa.
nærmest. På nær afstandene. ja, nærmest. Altså utrolig mange lufthavne, utrolig mange hoteller. Jeg nåede lige op at se Jesus-statuen i Rio. Det var faktisk nærmest det sightseeing. Corcovado. Ja, ja, præcis. Og så kunne vi kunne se, hvad hedder det, nogle strande og lidt. Jeg kunne lige liste ned. Og Copacabana var ikke nede og kigge på nogle smukke, runde dame bagdelen. Ja, de er jo heldigvis også i lufthavnen på, vil jeg sige. Men, og der, ja, det går rende også rundt i bikinier der, et G-streng. Nej, dog ikke. Nej, jeg nåede ikke sådan for alvor ned på Copacabana. Altså, det er jo også noget med, at altså, alt det der ventetid der, og i lufthavnen og sådan noget, det er meget drænende. Altså, det er meget udmagrende. Så du ved, altså, hvis man er sådan i transit der i 10 timer, så kommer man måske for det første lidt sent på hotellet. For det andet så er man altså ikke op klokken 9 og har kameraet på maven. Altså. Også fordi altså, vi skal måske så til lydprøve klokken 2 eller 3 eller sådan noget. Ikke? Så det er noget med at få spist noget morgenmad, og for mig sådan ligesom få lavet mine morgenrutiner, og så få pakket, du ved, til showet. Fordi tit så, når vi først er derude, så bliver vi jo derude. Er det så noget turnéliv, du godt gider i det lange løb? Eller bare sådan en gang imellem, når der er en tur? Jamen altså, jeg synes jo, det er super fedt. Altså, det er jo mega fedt. Og fordi altså, selvom nu lyder det, som om vi ikke ser andet end lufthavn og hotel, men altså alligevel, så møder man jo alligevel nogen, og man får alligevel sådan en fornemmelse af, altså, hvad de her byer kan. Altså, selvom vi var helt klart mest ude, som sagt, i Buenos Aires, så var vi jo altså 9 forskellige byer i Brasilien fra syd til nord, og kom også lige omkring Chile. Og altså, jeg synes det er hardcore. Men altså, man kan så sige, nu er det også hele den her tur er jo også sådan et sted, hvor det er sådan lidt i en opbygningsfase, så det er lidt sådan noget, man kan sige, det hele skal ligesom, det er stadigvæk sådan lidt på et tight budget, altså for at være sikker på, at fordi der er jo ikke nogen bookere, der har hørt det her show, altså før vi tog ud på turen. Så de har jo heller ikke bare smidt om sig med Dodders, vel? Det har været sådan lidt nogle deals, hvor det hele skulle gå op. Så der har ikke været sådan råd til, at vi har kunnet have fri hver anden tredje dag. Men altså, det vil jeg da helt klart foretrække, fordi det er jo noget af det, der er guleroden ved at komme rundt. Det er jo, at man lige kan se nogle, opleve nogle ting også, ikke i højere grad. Det var ikke så meget tid til på den tur. Men så vidt jeg forstår, der er god tid nok, fordi sagde I ikke, at da I begyndte der i viften i Rødovre, det er et år lang turné, der startede der? Jo, men altså... Mere måske? Ja, men der er booket. Altså, jeg tror jo helt klart for Glennens vedkommende, at den er... Altså, der er planer om at køre på nogle år, og det er jo også nu, kan man sige, mens han i går, så han kun er 67, at der skal smide... Han er jo ikke helt ung længere. Jeg kan ikke rigtig sige noget om, hvor meget af det, jeg kommer til at hænge med på, fordi jamen, jeg har jo også en familie, og hvis det... Altså, problemet hvis det bliver rigtig succesfuldt, så er jeg jo endnu mere væk hjemmefra. Ja, det er jo både godt og skidt. Ja. Så det er sådan ikke lige til at sige, hvordan stjernerne står med det. Men hvis du selv vil, så... Jamen altså, hvis jeg kun var mig selv, og ikke havde børn, eller havde familie, eller havde andre sådan prioriteringer i livet, så ville jeg bare hoppe på vognen og along for the ride. Okay. Men jeg har også, altså jeg har jo spillet live og turneret i så mange år nu, at der er også nogle andre ting, som jeg rigtig gerne vil. Og jeg er utrolig glad for at få den her chance, at få den her mulighed, at få de her oplevelser med. Ja. Det er jo sådan et eller andet sted, det man drømmer om. Men det jeg lige tænkte på, det er, hvad det hedder, tryghed i ansættelsen. Jeg kender jo Ida, der spillede med Prince, som aldrig vidste fra den ene turné til den anden, om hun var med. Ja. Og sådan har jeg fornemmelse af. Sådan der flere, der har det, at du er med, indtil du ikke er med mere. Ja, sådan tror jeg egentlig også lidt, det er samtidig med, at jeg også har fornemmelsen af, at Glenn egentlig er rimelig... Altså nu er jeg jo sådan stadigvæk sådan forholdsvis ung i foretagende her, men jeg har egentlig fornemmelsen af, at når man først ligesom er med i den der familie der, så er man stadigvæk en del af familien. Så kan det godt være, at man ligesom spiller, at der er nogle andre, der bliver valgt for whatever reason. Men hvad hedder det... Altså jeg vil da sige, jeg håber da sådan lidt, at jeg kan på en eller anden måde få det... passet sammen med familien, så jeg kan tage ud og spille med Glenn en gang imellem. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at tage sådan et 6 måneders stræk eller et eller andet. Det tror jeg heller ikke selv. Men jeg synes, det var så sjovt i forhold til, at jeg savner også mine unger, når jeg er væk. Ja, det er det. Men for lige at runde den af. Du lige kom hjem fra Spanien. I har spillet dernede? Ja, vi havde lige nogle dage her, hvor vi spillede først Sweden Rock op
om torsdagen, og så spillede vi sådan en garage, en halv motorcykel, drag car, race-agtig rocker fest og halv rockmusik nede i Madrid. Det var super fedt, og vi har et rigtig fedt gig i vente. Jeg glæder mig rigtig meget til her om 14 dage, hvor vi skal spille i Bilbao, hvor hovednavnene er, udover Glenn, er Steve Winwood og Jeff Beck. Så jeg ved, at jeg skal ned og høre mit store idol, Winwood, aften før vi så selv skal spille, lige før Jeff Beck. Det glæder jeg mig til. Giv mig lige datoen, hjælp med. Ja, det bliver fedt. Og vi har også noget Steelhouse Festival i England, og vi har nogle gode shows lined op. Og så er så 20 shows på Østkysten i USA fra slutningen af august. Ja. Vi skal over spille det. Det glæder mig også rigtig meget. Så det er det, der står i din bog lige nu, og du har jo stadigvæk noget kørt med Anne Lindt. Eller det må, der må du have en afløser på nu. Ja, der må jeg lige have en afløser på. Men altså, jamen, det er jo også igen det der med, du ved, altså nu, jeg har jo lavet alt, hvad Anne hun har lavet i 16 år, og nu har jeg fået den her mulighed med Glenn, så synes jeg også, at det er en meget gyldig grund til at sende en vikar, når der kommer en verdensturné med en Rock'n'Roll Hall of Famer indover, så må man godt sende en vikar. Men det er rigtigt, jeg skal spille et par koncerter med Anne hen over sommeren, og bagløse jobs med Hush. Og... Fordi hun skal jo, er det ikke, hvor mange års jubilæumsturné hun skal ud på nu? Ja, det er 30 års jubilæum på jer lige her pladen. Ja. Nå ja, det er den dag 30 år. Ja, og den turné starter i virkeligheden først til efteråret. Ja. Og det kan også godt være, at jeg kommer til at spille et par af de koncerter. Nu må vi lige se, hvordan det er. Men der er i hvert fald booket en rigtig flot turné med jer lige her, turen her i efteråret og i foråret også. Mm. For Anne, så hvor meget af det, jeg lige kan være med på, det må tiden vise. Ja. Men det er jo sådan min anden. Eller det er jo også en familie for mig. Helt umulige spørgsmål at slutte af med, hvad er fedest at stå og spille med en lignende et eller andet sted langt ude i Jylland, måske i en kirke, eller, ej, nu kommer vi ikke på Maracanã, men et stort sted i Buenos Aires, eller Madrid, eller London. Jamen altså, hvad kan du bedst lide? Din mors hjemmebagte småkage, eller din skøre onkels chili con carne? Altså, ja, det kan jeg, ja. Det er lidt sådan, det er, ikke? Altså, jeg synes, jeg elsker at spille med Anne, og vi har jo spillet sammen i så mange år, så det er jo sådan, det er jo altid magisk, når vi spiller, fordi vi trækker vejret fuldstændig samtidig, og det bliver altid, sådan har jeg det i virkeligheden også med Anne Dorte og med nogle af de andre folk. Jeg synes, vi spiller nogle utrolig fine koncerter. Jeg ville også lyve, hvis jeg ikke sagde, at det kilder i banditten, når man står foran 15, 20, 30, 50.000 mennesker og spiller så højt på sit år, som man overhovedet kan. Men det er så to vidt forskellige ting. Jeg tror i virkeligheden, i min verden, sådan som jeg er skruet sammen, så er better both. Altså 50-50. Du vil ikke kunne vælge det ene eller andet fra at sige, nu er det Anne Lindt, nu er det Glenn Hughes. Nej. Altså, jeg har altid haft en kæmpe stor kærlighed til sangskrivere og til indspil og skabe ny musik og dygtige sangskrivere. Og jeg har også altid haft brug for at have det her sådan lidt halvrådende med gutterne rockband inde i garagen, hvor man bare tager ørepropper i og skruer op og fyrer den af. Og for mig er den der, jeg har ikke fundet et band, der kunne rumme alt det der. Så skal jeg nok lave det selv. Det kan være, jeg kommer til det på et tidspunkt. Det får vi at se og høre. Ja. Tak skal du have for snakken. Og jeg skal lige have den dato nede i Bilbao, fordi jeg har aldrig set Steve Winwood for fanden. Nej, men det... Og Jeff Beck, ham har jeg set, men nu er der udsolgt til jazzfestivalen. Ja, men det bliver så stort, det der. Jeg håber virkelig, at få lejlighed til at møde Steve Winwood. Det vil jeg simpelthen elske, fordi han er jo en kæmpe inspiration. Både... Hvis jeg ikke kan komme med, så kan du lige låne den, jeg har i hånden, og så... kan jeg skrive 20 spørgsmål ned til, at du skal stille ham. Ja, eller så kommer der en selfie på Facebook, eller et eller andet. Ja, men der kommer heldigvis lidt sjove billeder ind på J-Bo siden der gang. Jeg så også min ene sølle keyboard flight case nede i en eller anden festival nede i Schweiz eller sådan noget. Og så stod der 20 flight case, hvor der stod Rick Wakeman på, fordi yes, de spillede lige efter os. Ja, ja. Der måtte jeg også lige op og stå lidt ved sådan der flagkæs og sige, ja, det er sgu lidt stort, det her. Det kan være næste stop, hvis Rick Wakeman, han står af, at du kunne komme med i Jesper. Fordi det er sgu da rigtigt, de er ude at spille nu. Ja, de er ude at spille. De kommer faktisk også til Danmark her snart, tror jeg. Ja. Det var også sjovt at høre.
Utrolig mange keyboards, ja, og utrolig mange hurtige soloer. Selvom han kun har to hænder, ja. Han ramte dem alle sammen ved en koncert. Han havde også en kåbe, ja. Det må jeg tage hatten af for. Utrolig flot kåbe. Ja. Ja. Godt. Der er fodbold-VM. Vi skal se Marokko, Iran. Yes. Og Spanien, Spanien, Portugal. Ja, det er det. Og så er det det der lille Danmark, der spiller i morgen. Tak skal du have, Jesper. Fornøjelse. Tak for besøget.